alle sammen, og undskyld det med Mads. De kommer lige fra børnehaven, så de er ikke helt fast i ro endnu. Lea, skal vi have chokolade, bedstefar? Ja. Vær så god. Ja. Og så sætter jeg stille ned. Jeg er da ikke gammel. Jeg er ikke så nedstille. Sig nu stille, ellers kommer du ikke mere hen mere. Vil I have et glas dansk vand? Nej tak, jeg er travl. Uha, det skal man ikke have. Det går galt. Ja, som nu med fru Olsen. Hvad er der med fru Olsen? Hende har vi båret ud i ambulancen. Hun faldt over mit fodbad. Herre fru Olsen, der er beskidte tær. Nej, lille Lone. Fru Olsen faldt bare og slog sig. Mig også have beskidte tæer. Det var da forfærdeligt. Nej, det blev det ikke. Men fru Olsen sving og sin ryg. Så skal hende stå ligesom bedstefar, så hende også er gammel. Mogens, hjælp Mads med at få skoene på igen. Men hvad så med jer? Hvordan skal I klare jer? Jeg kan ikke komme mere, end I gør. Jeg klarer mig nok. Det har jeg gjort før. Ja, og købmanden ringede til kommunen og fortalte det. Ja, og han kommer med vores far og min avis. Halløj alle sammen. Så er jeg bare her igen. Hej, Barfod. Og der er gode nyheder til alle. Har du slik med? Ja, der er chokolade i kassen her. Godt, så er det godt. Herre Barfod, har I talt med kommunen? Ja, det har jeg. I havde ikke flere hjemmehjælpere. Det siger de ikke. Hvad gør mine forældre og fru Clausen så? Jeg kan ikke hjælpe. Selvfølgelig ikke. Det bliver heller ikke nødvendigt. Jamen, de siger jo, der ikke er flere hjemmehjælpere. Rigtigt, ja. Men I sender nogle unge arbejdsløse. Arbejdsløse. Dem ikke arbejde. Dem ikke have noget arbejde, men dem hjælper gamle mennesker. Dem også gør rent køb slik. Stille. Det lyder da meget godt. Selvom de ikke er uddannet, er der vel nogen til at se efter jer. Det skal nok gå. Selvfølgelig går det. Det er slet ikke så tosset at sætte nogle unge arbejdsløse ud på vores ældre medborgere. Nej, de får vel besked fra kommunen om, hvad de skal foretage sig. Ja da. Så vil jeg smutte igen. Farvel. Så kan jeg vist godt tage hjem. Jeg vil ikke hjælpe. Jeg vil da til det snakke med bedstefar. Nej, kom nu. Unge arbejdsløse. Hov. Vi behøver jo ikke snakke om dem. Nej, de skal bare gøre rent og gå i byen. Det går nok. De husker min avis. Nå, nu tror jeg, det er tid, jeg kommer hjem. Det har været en streng dag. Vi ses i morgen, Meta. Det bliver nu alligevel spændende. Det kan i hvert fald ikke blive værre, det får Olsen. Olsen er god nok, Laurits. God nok, ja. Nogle tager til som om vi er små børn. Har vi sovet godt? Sådan taler alle til os. De eneste, der er til at forstå, er nogen af Mads. Ja, og de bliver stoppet hver gang, de gør det. Husk nu på, at bedstefar er gammel. Okay, nå. Farvel. Farvel, Meta.
Kommer du, Laurits? Ja, jeg kommer her. Politiet, dem skal vi ikke have blandet. Nej tak. Ingen strømmer her. Hvad siger de? Jeg har ingen strøm. Slap dog af, mand. Vi er jo lige kommet. Vil I ikke nok gå igen? Vi har ingenting, der er værd at stjæle. Nej, vi har kun vores folkepension og så noget varmetilskud. Der er vist noget, I har misforstået. Skulle I da have røvet et andet sted? Så moster, slap nu af. Jeg er altså ikke moster, jeg er bedstemor. Godt nok bedste. Hør den her. Mit navn er Guffis, og vi er kommet for at hjælpe jer. Og jeg er Silden. Og her ser Fritten og jeg højpistol. Og jeg er Bønnen. Undskyld, de er fra kommunen. Nemlig ja. Er det ikke fornemt? De hedder Guffis. Yes, det gør jeg. Nå ja, mit borgerlige navn er Susse, men jeg har et svært for Guffis. Altså, de der store is med guld. Og hun har rekorden nede på burger. Du kan æde 11 Guffis i timen. De var fri. Fritten, ekspert på fritter. Og jeg kan lige så godt fortælle, at jeg hedder Silden. Fordi de spiser sild? Nej, jeg gled en sild ved havnen en gang. Ja, en ordentlig brændert. Og mit navn er Bønnen, elsker kaffe. Ja. Nå ja, det er Myggen. Jeg henter flusmænger. Nej, hun er god nok. Vi mærker hende næsten ikke, men hun lyder tit som en myg. Det lyder interessant. Men hvis I er fra kommunen, får jeg hellere til at komme i gang med arbejdet. Odense bare begynder med det samme. Hov. Skal vi ikke blive enige om at drikke dus først? Drikke dusch? Det der distillerier, der er oldnordisk. Vi har altså kun dansk vand. Ved du hvad, så tror jeg bare, vi siger du til hinanden. Jamen, for Olsen plejer at gøre rent. Og hvis I ikke vil stjæle noget, skal vi gøre hendes arbejde. Hvad hedder du? Sofie, skynd dig at sige, hvad du hedder. Ellers bliver du måske slået ned. Jeg hedder altså Laurits. Hør her, Sofie og Laurits. Vi slår ingen ned. Vi skal nok finde ud af det her sammen. Ja da, og ved I hvad? Vi skulle også besøge en anden pige her ved siden af. En anden pige? Ja, Meta et eller andet. Nå, Meta. Hun bor herinde, lige ved siden af os. Ok, hende går jeg lige hjem til, så kan jeg begynde her. Giv nu ikke Meta et chok. Overlad nu bare Meta til siden, så går vi andre ud i køkkenet og ser på det. Hej bedste. Hjælp! Lige netop. Hjælp, det er det, jeg skal, bedste. Jeg er ikke bedste. Jeg er enke uden børn. Undskyld. Jeg hedder altså Meta. Og hvad ved de her? Slap du nu bare af, Meta. Og jeg siger, jeg kom for at sætte et liv kludene. Og øl er det plus for Sofie og Laurits. Så du vil hellere må med på den vogn også. Jeg skal ikke på nogen vogn. Nej, du skal bare slappe af. Sagde de, at de skulle hjælpe? Ja, vi er nogle unge, der er sendt fra kommunen for at se til jer. Så skal det være rent. Begynder du nu også? Lad os nu gå ind ved siden af, så snakker vi om tingene.
Ja, smukke. Måske skulle du sætte tørklædet lidt anderledes. Hvad har du gang i? Hvad? Så, nu ser du 20 år yngre ud. 20 år yngre? Hvad synes du, Laurits? Det er ikke værst. Det vil jeg også. Nå, dejlige damer. Skal vi se at komme i gang? Laurits, kalder på de andre? Ja, det skal du nok gøre. Ja, kom så her. Læse, men det. Du må være Meta. Jeg er Gofis. Hvad så, Meta? Jeg er Fritten. Det er bønnen og myggen. Goddag. Så hvad var det så, I sagde, vi skulle? Ja, I snakker om rengøring. Her er så fint og rent, at man næsten ikke kan trække vejret. Først bør fru Olsen øllebrødstallerkenen ud. Øllebrød. Spiser I øllebrød? Ja, hver morgen. Så er der da ikke noget at sige til, I skal hjælpe. Hvad er der galt med øllebrød? Det ved jeg ikke, men gamle mennesker kan det andet end at tykke øllebrød. Hvad kan det? Det må du nok spørge om, Meta. Nu er jeg jo blevet 20 år yngre, så lidt kan jeg vel. Hør nu her. Jeg har en idé. Nu sætter vi lidt musik på. Ikke for højt. Rolig, Laurits. Og hør så efter. Altså, nu hjælper vi hinanden, så bliver det meget sjovere. Men I skal lige have noget at starte på. Hvad er det for noget? OK, er I klar? Vi tager os med. Det var dejligt at få rørt til det. Ja, det er så længe siden, jeg har mort mig så godt. Du må aldrig hjælpe fru Olsen. Hvad sagde jeg? I kan andet end at tykke øllebrød. Og det klæder jeg med røde kender. Var der ellers andet, vi skulle? Olsen plejer at bestille varer til os. Ja, dansk vand og malkbrød hos købmanden. Sig mig, lever jeg dansk vand, maltbolse og øllebrød? Nej, men... Det skulle man da lige blive Torvald. Hvem er Torvald? Det er kun lige at vide. Torvald er en mand, som vi kender. At vaske op hen på burgeren, hvor vi kommer hver aften. Man kan ikke drømme om at drikke dansk vand. Han lyder spændende. Hvad er så klukkerbar for noget? Det er ikke til at forklare. Nej. Men hvad siger I til, at vi tager jer med derhen i morgen aften? Det lyder godt nok spændende. Og hov, Sofie, du skal ikke ud og se på mandfolk. Jeg er da ikke i bunden, Laurits. Så tager vi med på dig, Meta. Godt, så er det en aftale. Nu må vi videre. Lad musikken stå, og så ses vi i morgen. Jamen, købmanden. Det ordner vi. Vi bestiller nogle varer til jer. Sikke nogle søde unge mennesker. Ja, og tænk, at vi troede, de var indbrudstyve. Skal vi høre lidt musik? Det var da en